Andrea, nu skal du ud og spille skolefodbold. Hvordan tror du, at kampen går? Jeg tror, at vi bliver lidt overmatchet på fysikken, fordi vi er lidt sådan, små i forhold til. Vi har ikke nogen 9. klasser med. Det har jeg hørt, de har mange af. Men jeg tror måske... Ej, jeg regner ikke rigtig med at vinde. Men vi tror godt, vi kan sådan, spille op mod dem. Spille op mod dem. Ja. Hvad, nu ved jeg selv, at du spiller sådan rimelig, på en rimelig højt niveau. Du spiller i, på 16 til daglig i Roskilde Pigefodbold. Ja. Det hedder det, er det noget anderledes at spille på skolefodboldholdet? Ja, altså det, men altså det er meget sjovere, eller det er ikke meget sjovere, men det er hyggeligt her, fordi man spiller med dem fra skolen. Kender du nogle af spillerne fra det andet hold? Ja. Hvem kender du? Sara Nielsen. Okay. Du skal have held og lykke med kampen, og jeg håber, at det går godt. Tak for det.